God aften. Velkommen til VGE, eller Vardegns Gymnasieforberedende Efterskole. Velkommen til Musical. Der sidder sikkert nogen fra skolekredsen, og der er sikkert også nogle kommende elever, der kommer forbi andre lokale, der tænker, at det har vi lyst til, og stor del kan genkende. Det er jo forældre, søskende og alle familier, der har lyst til at se eleverne træde op. Der er faktisk også et par gamle elever. Der kan også være nogen, jeg ikke har nævnt, de er også velkommen. Vi laver Bloody Mary Musical. Det er jo min første musical her på VGE, og det er ret stort. Jeg har været meget optaget af, hvad det egentlig er godt for, og det er egentlig mest godt, synes jeg, for hele den her proces, nemlig det der med, at man bliver del af et hold. Det hører man tit, så nogle sportsjournalister siger, at det er jo sådan en virkelig god holdindsats. Vi går nok ud af EM alligevel, men det var så måske også en holdindsats. Eller mange på samme, men egentlig er det, der er det vigtigste. Og så når man siger, at vi er så ligeglade med, hvordan det bliver, det er vi overhovedet ikke. Vi vil gerne være ambitiøse. Man kender godt det der med, man siger, at vores unge, de kan jo 3 gange mere, end de selv ved, de kan, og 10 gange mere end deres mor, og det her kan i hvert fald godt få de der 10 gange mere frem i dem, eller noget af den stil. Fordi de har virkelig, virkelig arbejdet på sagen. Vi er jo, der er nogle enkelte hold, der er 20 startet med, så har vi egentlig startet sidste torsdag eftermiddag med vores musical. Teatermusik er startet før, skuespillerne er startet lidt før, kostymefolket er startet lidt før, men ellers så har vi egentlig startet hele flokken her for en god uges tid siden, og de har virkelig givet den gas. De har været super arbejdsomme og virkelig taget udfordringen op, så det er virkelig stort, og de har flyttet sig. Nu er det jo premiere, og det er jeg sikker på, det skal nok blive godt, fordi vi har egentlig spillet nogle forestillinger inden, så det er jo sjovt at kalde det premiere, og så alligevel, så er det jo. Så vi har haft nogle forestillinger med for de lokale skoler, og havde også en gennemspilling over for nogle teaterinteresserede fra sygkanten og nogle lokale, der var forbi at kigge. Så vi er egentlig klar. Og hvis jeg skal sige noget, så er I jo havnet i sådan en 2-sæts forestilling, så der bliver en pause inden midt i det hele. Og nu har jeg godt nok snakket kost og alt muligt med Berit, med køkkenlederen. Og vi har snakket om at skære ned på kagen, så skal man jo bare, man skal kæmpe sine kampe, og en af de store traditioner er, at der er de gode snegle, man får her i pausen. Så det har jeg ikke turde lave om på, og det skal vi heller ikke lave om på. Så når vi nu lander efter første del, så bliver der en 20 minutters pause, hvor man kan få en snegle eller en kop kaffe eller en kop te. Og så skal jeg jo sige, at i de her tider, så er vi jo mange, der har sådan en på os, og den kan jo godt forstyrre sådan en mobiltelefon, så sæt den lige på lydløs. Jeg tror nu egentlig vores mikrofoner, som alle skuespillerne er på, godt skal gå udenom sådan frekvensmæssigt. Men det er lidt forstyrret, hvis det lige går i gang. Og ellers så er scenen, at vi er godt og vel 300 år tilbage. Det er noget med noget koloni og noget med noget sørøver. I har forhåbentlig set det maritime tema på vej herned af. Og Bloody Mary, så er vi i Sørøverland, eller kommer det i hvert fald, så det er det, I kan. Det er det, I kan vente jer. Og eleverne er klar, så hvis I er klar til at være det gode publikum, og give den gas, og give god respons på, når der sker noget sjovt, og når de synger godt, og spiller godt, og alt hvad der sker, så er jeg sikker på, at vi får en virkelig fornøjelig aften. Så god fornøjelse! Thank you.
gal og fattig folket er altid stor i kæften, ud af proportion. Men jeg skal nok bestemme, hvor længe det var penge og magt og position. Mary, har du hørt, at Monmar og hans bande er på vej? Jo før han kommer, desto bedre. Lad det bare snakke så højt. Kongespioner findes overalt. Pas på, gør så han. Ærligt talt, Loxley. Nu synes jeg ikke, det er rimeligt. Det er et godt tilbud. Sandt nok, min dag. Johnny, er du sød at give mig pengene? Værsgo, og mange tak. Mange tak, Mrs. Loxley. Det ser ud, som om deres bud giver op mange penge. Sandt nok, men det er en god fast indtægt. Ja, ja. Men jeg tilbyder dem rede penge. Ja, de får ikke et bedre tilbud. Johnny, er du sød at være den her? Jeg er ked af det, godsejer. Men Johnny burde have sagt det. Vi snakker om deres tilbud i går aftes, og vi har besluttet os for, at vi ikke vil sælge. Det er også Johnny. Skal de bestemme, hvad deres mand skal gøre? Lad hende nu være. Hun vil jo ikke sælge. Åh, det angår ikke dig, din næsvise finke. Jo, det gør. Hvad der angår dem, angår mig. Vi må jo forsvare os selv. De har jo allerede købt det halve af Bridgewater. De kan i hvert fald ikke købe mig. Ha, jeg tror nu nok, at vi alle sammen godt ved, hvad du kan sælge. Det er på grund af dig, jeg måtte sende min søn til Frankrig. Der er din dyriske liderlighed. Så det er dyriske liderlighed, de kalder det? Ja, de må jo vide det. De er jo eksperten. Ved Gud i himlen. Der skal snart være en ny statshold her i grevskabet. Og når jeg bliver valgt, er der nogen her, der vil løse, at de ikke var blevet født. Om jeg begriber, hvad der gør ham i dag. Du skal nok ikke være så fræk over for godsejeren. Han kan være en grim fjende. Jeg er da ikke bange for sådan en oppustet frø. Han hører til det fine. Hvis vi hører med dem, kan det være, at han hjælper os. Så kan vi komme frem i verden. Vi er fattige folk. Den eneste måde, vi kan komme frem i verden på, er ved at se fra. Ej, lad det være snakke så højt. Desuden vil jeg slet ikke frem i verden, hvis det betyder, at jeg skal krybe for folk, som du sagde, wuff. Du kryb det ellers godt for en søn. Lucy, lad være med at rippe op i det. Tør ikke høre sandheden. Det er ikke sandheden. Alan og jeg, vi elskede hinanden. Elske? Du ved slet ikke, hvad det ord betyder. Der er ingen, der forstår Alan, som jeg gjorde. Lad os nu ikke skændes om det længere. Han har været i Frankrig i mange år, og han har sikkert glemt at spække. Han løg, Mary, din dejlige tøs. Lad mig give dig et lille nap, Mary. Jeg kender til dig, din nap. Det er du selv ud af. Nå, men skal jeg hjælpe, Mary? Næ, hvis jeg ikke må, så må heller ikke. Heller lige. Hvorfor ser du så sur ud? Jeg er ikke sur. Bare fordi jeg træder så rundt og gør mig til for mændene. Ej, lad det være. Det synes jeg ikke bedre om mig end om dig. Mary? Alan? Mary? Alan? Alan? Lucy, ser du godt ud? Men jeg forstår ikke. Hvorfor det ikke? Det tænkte jeg, jeg har. Alan, min søn! Far? Hvorfor er du ikke i Frankrig? Jeg rejser aldrig til Frankrig. Hvorfor ikke? Jeg er sådan noget til Montmartre. Hvad? Det er en lovløs opkomling. Han er en stor mand. Men Montmartre har jo ingen chance. Frederik, det hvad da? Og du ved, at kong James gør med oprør. Vi vinder, far. Hvis der er nogen retfærdighed til, så vinder vi. Og tænk på alle de penge, jeg offrede på din uddannelse. Er du der? Gå ind til stallen og bed dem sadle en hest op til mig. Omgående. Ja, sir. Du har vel ikke tænkt dig at forråde os? Nej, nej. Men hvis de fanger dig, vil du tro, at jeg er indblandet. Jeg vil miste alt. Det havde du ikke tænkt på, din egoistiske valg. Så gå hjem og lås dig inden. Nej, far. Du kender mig. Så må Gud hjælpe dig. Hold dig væk fra den der. Hun har dårlig indflydelse for dig. Men det vil sige, at du slet ikke kom hjem for min skyld? Jeg er englænder, Mary. Det er da min folks opbrug mod tyranniet. Men hvad hvis du falder i krig? Skal jeg så miste dig igen? I må have faldet med til det. Men skal det lige være dig? Ja, det skal det. I verden, hvor end jeg tog hen, drømte jeg om at se dig igen. Med alle kriger.
serveringshus efter en masse billeder. Ingen rører sig. Ja, og i morgen er England frit. Ja, for dem, min herre. Allan! I alle sammen under arrest. Sergeant Moran! Nej, så pas jer. I kan ikke bestikke mig, sø. Sergeant Moran! Sergeant Moran! Drop den kvinde. Det overlever jeg ikke. Hurtigt! Ej, hvad så? Skal vi nok gøre? Kan det, sø? Percy, var det dig, der gjorde det tøs? Ja, det var mig. Dig? Jamen, hvorfor dræbte du ham? Han kom farlig som en sindssyg. Se, hvad han gjorde mod den lovlydige borger. Det passer, hvad hun siger, sergeant. Jeg går sig af Wulfer, og det er min søn Allan. Det kunne lyde som så, Percy. Men det kommer jo frem i rettergang. Tag med. Nej! Wulf! Nej! Du skal ikke være bange, Mary. Jeg skal nok sørge for, at alt ordner sig. Hvis jeg var dem, ville jeg hellere tage min søn hjem og holde mine døre. Vi renser hele byen op nu. Renser op? Hør, sergeant. Jeg tror ikke, jeg hjælper dem. Jeg kender måske en oprører eller to. Det skal vi huske, sø. Åh, jeg går så. Hvad sker der nu? Allan vil jo aldrig lade Mary til skylden. Hør her, din søster skal dømmes for forræderi, og ingen sinde lande hører om, hvad der er sket. Hennes! Ja, og for at vi kan være sikre, er vi nødt til at vidne mod hende. Jeg har gået sig. Du skal ikke være bange. Men jeg går sig. Du må sige, at Mary var med i oprøret fra begyndelsen. Men hun er min egen søster. Luseline, glem ikke, at jeg ved dem, der i virkeligheden dræbte sig Percy. Og plyndre, kalder alle for rebeller, de så bror mod bror. Og søster mod søster. De kom ind i vores bod og anklagede os for at være forrædere. Kunne Mr. Luxley stanse dem? Stakkels Johnny. Han var jo ikke noget muskelbøn. Men han protesterede. Det gjorde han. Og hvad skete der så? De skød ham. Det skal jeg spørge dig, du så. Sejlede vi med hans ord. Vi levede i kærlighed og troede det kunne være vel. Så døren jeg skiller. Man siger ja, hun har troet det selv. Hvorfor skulle han slås ihjel? Åh Gud, jeg savner ham. Skal fattet? Er det ikke dansk?
er jo simple mennesker. Simple, siger du. Og hvad er du så? En halv gammel sæk? Jeg taler ikke til dem. Men jeg taler til dig. Og jeg fortæller dig, at du ikke er andet end en simpel luder. En luder! Må jeg være fri? Jeg er dame Henriette Forhengay. Jeg er skuespiller og danser. Og befaler dem at opsøge ham i London for at drøfte en kommission. Nej, er det sandt? Med største fornøjelse, det er klart. Skal vi til London, sir? Ja, men sæt nu ikke næsten for højt. Du kan efterabe det fine, men du bliver aldrig en af os. Men med vi til besvær.
Nå, Lomax. Så er det slavemarkedet igen, hva'? Ja, jeg går ud fra, at jeg får forkøbsret, som jeg plejer. Hva? Ja, jeg siger, jeg går ud fra, at jeg får forkøbsret, som jeg plejer. Naturligvis. Godt, min sukkerproduktion er gået 2% ned. Det siger de ikke. Det er de slaver, vi har for tiden. Hvad er der galt med dem? De dør hele tiden, de bæster. Måske lader de dem arbejde for hårdt. Slyder, de får 10 minutters pause om dagen. Hvad mere kan de forlange? Det kunne være lidt mad, vil hjælpe på. Hold kæft, slave. Så, Lomax. Nu er det jo sådan, at Flint er min personlige ejendom. Tilgiv mig deres noget, men de er forblødt siden over for afskummet. Ganske vist er han straffefange. Men han er en meget veluddannet mand. Ja, vi kunne ikke klare vores forretninger uden ham. Og det kan være, at den nye guvernør far hårdere frem, når han kommer herover. De sender ham ekspres fra London. Kom, min skat. Mor. Og Flynn, tag lige og se, om der er pirater i sigte. Ja, søn. Alt er klart, søn. Ikke et skib i sigte. Glimrende, Flynn. Kom nu! Nu kommer de deres nu. Bare på! Kvindfolk! De har sgu sendt deres kvindfolk! Mandfolkene vil også senere, Mrs. Snowmix. Og Flint, tag lige og sørg for, at min kone ikke solder for mange penge op. Nej, ved du nu hvad? Jeg må bare have en ny kokkepige. Flint, tag lige og se på hende der. Undskyld mig! Nå, hvad lyder budet så? Skal vi starte med 50 pund? 49, 48, 47, 46? 8. Solgt! Hold øje med hende. Hun er lidt ildre, altså. Her har vi en rigtig lækker vis. Vi står for en stund. Nydelig! Nej, hun dur ikke. Hvorfor dog ikke? Hun er for tyk. Ikke for mig. Skal vi starte med 40 pund denne gang? 39, 38, 37? 7. Solgt! 7! Ikke mere! For mig! Hold kæft! Flint, tag lige et kig på hende der. Hun virker kedelig. Det synes jeg ikke. Jeg synes, hun virker hæderlig. Hun ejer sig som lærerinde, guvernante, børnepige. Vi har ingen børn. Nej, og hvis skyld er det. Flint, hende vil jeg have. Mrs. Lomax, måske er de interesseret. Ja, hende snupper jeg. Hun kan arbejde i sukkermarkerne, til hun dør. 6 pund er budt. 6 pund, Mrs. Lomax. Hun er deres. Nej, jeg vil have hende. Nej, jeg vil have hende. Nej, jeg vil have hende. Jeg har købt til. Ja, jeg vil have hende. Så, Bianca. Nu tror jeg, det er ved at være tid til en lille siesta. Nu går det, Gud. Pirater! Rolig, søn. Det var en salut fra kastellet. Det må vist være den nye guvernør, der antager mig. Hva? Jamen, min herre Jesus Kristus. Annabelle, find mig på rykker og på paradeuniformer. Orkestret, hvor er orkestret henne? Ja, her er deres noget. Opstilling, og begynd at spille. Men hvad skal vi spille? Spil hvad som helst. Det er mig en ære. Æren er helt på min side, deres noget. Må jeg forestille dem min hustru, Bianca? Fortryllende. Og det der er Mrs. Lomax, en af vores største plantageejere. Ja, dem har jeg hørt om. Der er noget. Hvad er det her? Vi har lige holdt slaveauktion, og jeg har købt dem et par stykker. Mary Read? Ja, mig har de nok ikke regnet med at se igen, hva'? Åh, fjerne grapy fra mit åsyn. Hvad skal jeg bruge dem til? Jo, jeg har tænkt, at flere køkkenpersonale er sådan noget. Forbandet spild af arbejdskraft! Det var meget bedre at lade dem arbejde og dø i sukkermarkerne. Dø? Er det sikkert, de vil dø? Garanteret. Hvor meget gav de for dem, herre guvernør? Flynn? 15 pund er sådan noget. Lomax, hvad siger de til, at de kan få dem for 5? Lad os kalde det en vindepris. Der er sådan noget alt for elskværdigt. Må jeg have lov til at vise dem rundt på fortet, der er sådan noget? Med største fornøjelse. Hvad var det? Det ligner et piratskib. Hvad foregår der? Pirater, søn! Flint, se efter, hvem det er. Don Diego! Don Diego! Hurtigt, saml op! Og hvad slags mand er du så? Jeg er slave, ligesom dig. En slave, der køber også selv jer andre slaver. Tror ikke, vi burde gå i dækning? I klarer det aldrig. Vi slår os fri.
Jamaica er en ø. Vi er fanget i en fælde. Vi bliver sikkert hængt alle sammen. Kujon, har du aldrig haft lyst til at stikke af? Jo, nogle gange. Men aldrig forsøgt. Jeg har fået drab nok. Jeg bliver her. Nej, du kender øen. Du tager med os. Se, Mary, en hel masse stilige herrer. De vil svære på i land. Det er spanier. Det er fint. De slår vagt andet ned, mens fingeren går. Kom. Pas på. Nu kommer de. Åh, hvilken lækker fyr. Gud, hvor er han sexet. Tror du, kunne klare ham? Om jeg kan. Stå på mine kunstneriske talenter. Godt, for du har lige givet mig det til en plan. Dolores, jeg er træt. Jeg har voldtaget hele dagen. Jeg vil også tage en gang imellem. Fint. Så hent den vino og se, hvis det kan få mig i stemning. Sissi, hun er smuk. Nogle gange elsker jeg hende virkelig. Så kom med det vino. Kom, kom. Sissi. Smager som en AIDS-pis, men kom her. Du er lige så smuk som den dag, jeg først fandt dig i Jamaica. Jeg forlader dig aldrig igen. Undskyld mig. Jeg er forfærdelig ked af at komme brasende på denne tid. Men de kunne vel ikke vise mig vej til den spanske herre, som er fører for piraterne? Gud og blænd mig en pirates delight. Det er mig, Don Diego de Morales y González. Henrietta, ja, de må undskylde min påklædning, men jeg har lige været med i en træfning. Caramba, hvad skal den tæve her, Diego? Ved hende om at skride? Don! Så, Dolores, du kan skrive. Puto chili palias, Don Diego, din djævel. Nu har du skændet mig for sidste gang. Er hun gået? Senorita, mit hus er der. Gud, jeg troede, det var guvernørens. Ejendommen er tyveri. Jeg stjal det tilbage. Men hvor er jeg glad for, at jeg er stødt ind i dem. For jeg har faktisk et lille problem. Du har et problem? Dit hele liv går op for at løse problemer. Men mit problem, det drejer sig om både. Ser du, en interesse for både er meget stor. Senorita, mine er også meget stort. Nu for eksempel den store båd, de har. Er den ikke meget stor? Alt hos mig er stort. Min store båd er meget, meget stort. Det kan smage alt. Vil du have noget vin? Det kan være det varme, der er. Jeg er rigelig varm, tak. Men lad mig skænke noget op til dem. Cecil. Jeg ved, hvordan man gør det behageligt for mænd. Med hensyn til den store storbåd, de har, hvor mange mænd der skal til for at sejle den? Til at sejle inde? 20, 50. Så mange. Men engang der var i vanskeligheder, sejlede hun kun med 5 mand. 5? Men hvorfor alle de spørgsmål? Jeg elsker at høre deres stemme. Den er så erotisk. Min stemme? Ja, jeg har en meget fin stemme. Amore, en smel. Jeg danser inde. Danser inde? Det kan være, at du kan danse for mig. Det var en god idé. Amore. Så for dan, Maxi. Mary, din plan er jo håbløs. I ved jo ingenting om hverken sejl eller navigation. Jeg har læst en bog om navigation. Jeg kan danse, og jeg kan spille fløjte. Nå, jamen så er det jo i orden. Vi kan jo danse og spille os hele vejen hjem til England. Bare roligt, der skal jo nok vise sig noget. Sænk våbnet, kig op. Jeg skal nok sejle båden for jer. Vil du slutte dig til os? Sig, hvis I vil have mig. Caramba, den hund har skændet mig for sidste gang. Udmærket. Nu skal jeg præsentere damerne for dig. Dig kender jeg, tak. Det er glemt nu. Det her er Dolores, og det her er Mary. Hun er vores skipper. Det her er Mr. Flynn. Det her det er Mrs. Loxley. Det er Lisa. Miss Anne Bonnie. Og det her er Annabelle. Det glæder mig at møde dem. I årvis har jeg levet på det skib. Giv mig et mandskab, og jeg skal sejle inden for jer. Der er bare et lille problem. Vi har ikke noget mandskab. Det har vi da. Vi er 7, hvis vi tæller dig med.
Nu er jeg så pessimistisk, Flynn. Kom nu. Nå nej, 8 med mig. Hvem er I? Hvad er det, du gør? Gør dig altså, Lars. Pas på, der er en til. Og derovre. Kom. Sådan. Det skal nok holde dem i ro. Flynn, smid de døde over bord. Jeg vil have et rent skib. Det bryder de vist ikke om, var Mr. Flynn. Jeg har set død nok. Nå. Godnat, Mr. Flynn. Godnat, Mr. Scott. I Liverpool kom jeg til verden. En smuk dag i maj. Født ud af kærlighed. Mere end du blev rødt fri, så stemmer jeg for kaj. Jeg vokset op til det havet, med saltvand og sejl. Levet et lykkeliv, troede jeg ved på ældre det, men der tog fejl. Sømand, på det blåse jeg hen, sådan var mine drømme. Sejle på et skib med vindfyldte sejl, med kurs mod det blå ocean, ocean. På skibet ved hår tog jeg fyre, under kaptajn Diamant. 3 uger senere, efter frygtelig sejlads, så gik en nat. I Afrikas kyst med de andre, og tog lasten ombord. Slaver i hundredvis, linkede halsen på, fanget folk, is og mor. Sømand på det blåse hæng, og bristet af mine drømme. Jeg sejlede på et skib med blodrød sejl, ud af kurs på det blå ocean. Sælge varerne der. En tredjedel af slaverne døde undervejs, så nu lider de ikke mere. Sømand på det blåse af, behold blot dine drømme. Jeg drukner mit liv i whisky og rom. Det står brandmærket ind i min sjæl. En pirat vil det aldrig gå ved. Thank you.
Mr. Finn. Godmorgen. Værsgo. Hvad satan er det her? Dejlig varm chokolade. Har de ikke noget, jeg kan spæde dem lidt op med? Godmorgen. Annabelle Solbar, vil du gøre mig en tjeneste? Ja. Hent den whiskytøl, vi fandt under Don Diego's køje. Godmorgen alle sammen. Henriette Fortingay! Henrietta! Henri! Kaldte på mig, skat? Ja, og jeg gider ikke til at stå og råbe Henriette Fortingay, hver gang jeg skal bruge dig. Så jeg døber dig, Henri, og du hermed udnævnt til første styrmand. Det lyder yndigt, men hvad skal jeg lave? Sig til de andre, hvad de skal gøre. Noget særligt, eller bare hvad jeg finder på? Det er jeg, siger du skal sige. Okay. Hjælp, hvad er det, kaptajn? Det er Wolf! Henri, lad kanonerne! Rykker hjem til! Nej, Mary! Du kan ikke bare slukke vanyren ihjel! Henri, mig der, kaptajn! Jeg gør ikke noget. Sig, vis ham, hvad du bestemmer. Skal jeg give ham et pulver, Mary? Nej. Finn har ret. Lad Wolf komme ombord. Det er den æres kompagni, hvis du synes. Ja, ja, kom så, så. Altså, ja! Ved min sjæl og sandhed, jeg er målløs. Og I har også reddet mit guld. Det skal jeg stort tak for. Det skal komme kongen for ørerne. Og når det så kommer kongen for ører, hvad tror du så, der vil ske? Jeg vil tro, at han kan eftergive noget af jeres straf. Nej, det er næsten for meget. Åh, ikke en årsag. Nå, men tak for ja, nu tror jeg, tager mit guld og sejler ind til fastlandet igen. Åh, ødelæg nu ikke det gode. Vil du høre om det onde, jeg har i siden? Hvad er det? Jeg vil have dit hoved som vartegn. Hæng ned i rundlokken. Synes du ikke, det er morsomt? Åh, jo, meget morsomt. Nej, det kan jeg ikke mene. Åh, for himlens skyld, Mrs. Loxley. De må da forstå, din fornuftige kone. De var med, da min mand blev henrettet, Mr. Wolf. Jeg prøvede at forhindre det, men han var trods alt en forræder. Din udyr, jeg skal sige slagtesvin. Åh, Mary, kom dog til fornuft. Jeg ved godt, vi har haft vores små tvister, men jeg har aldrig ville gøre noget for at skade dig. Hvem fik samme søster til at vidne falsk imod mig? Jeg ved ikke, hvad du taler om. Nogen må have gjort det. Nogen, som ikke ville have fortalt, hvad jeg vidste. Åh, vanvid, siger jeg. Åh, for himlens skyld. Åh. Og den falske flette girand, du har jeg så skålet for. Fordi jeg ikke se endnu et meningsløst mor. Hvad end han var ude på, så lever du jo endnu. Ikke al den snak. Karamba, dræb ham. Nej, Flynn har ret. Men du er en skamplad på mit ski. Overbord med ham. Sig, han kan planke den ud. Jeg kan ikke svømme. Ja, så må du lære det. Men der kan være hajer. Ja, så får du passende selskab. Gud, der er hajer. Masser. Ud med dig, din slange. Åh, det skal du få betalt, Mary. Men du skal vide én ting. Han elskede dig aldrig. Han har giftet dig sammen med din søster Lucy. Nej, Mary. Han er ikke kul værd. Hey, Henry. Var der egentlig hajer dernede? Nej, det var det bare noget, jeg sagde. Hør. Vores frihed var dyr for vores herre, men billig for os. Vi har et godt skib, vi har penge, og skal sejle hjem. Hjem til England? Var det ikke planen? Og gøre hvad? Leve som jage vildt? Nej, kammerater. England er ikke et sted for os længere. Hvad foreslår du, Mary? Ikke meget mere end 300 sømil herfra ligger øen. Tortuga. Sig, Tortuga! Piraternes ø! Jamen, det er jo øen, hvor sortskæg agerer. Mest frygtet af alle pirater. Nemlig. Øen, hvor frie mænd og frie kvinder, så at sige, kan leve et frit liv. Som mordere og tyve. Rolig nu, Flynn. Du behøver ikke slås. Du kan være dækstreng. Vi fører en bag med vores flag og bliver frygtet i hele Vestindien. Ja! Mrs. Loxley. Ja, velskipper. Sæt kursen. Annabelle, tag roret. Flynn, spul dækket. Mary, nu er den. Hælde mig, der er kaptajn. Jeg gav en ordre. Spul dækket. Og sæt sejl. Hej, jeg er kaptajn.